var klar. Det var det ulækkert. Det første hold, der spiser alle deres insekter, vinder. Jeg er ikke med. Hør, insekter er fulde af proteiner, vigtige vitaminer og fiber. Folk har spist og levet af insekter i flere århundreder. Hvad er det? Kokoskajman. Mums, mums, wup, wup, wup. Og så endda et til mums. Ingen mums. Min kaj. Min kaj. Hvorfor? Det er ikke overlevelse. Det her er overlevelse. Ja, jeg vil meget gerne have lidt nyder til mine biler. Endnu en græshoppe? Jo, hvorfor ikke? Lad os spise rene proteiner! Nixon, jeg spiser ikke insekter. Insekter er smukke væsner, mand. Og din ånd stinker, fjols. Titans! Jeres anden holdudfordring er at lave tøj fra jeres omgivelser. Hvad er der galt med vores tøj? Hvilket tøj? Så, som jeg netop har vist, så ved man aldrig, hvornår man pludselig er nøgen og bange og ude i junglen. Så find nogle blade og tildæk jeres skam. Hvorfor nøjes med blade? Ved du, hvad det her har brug for? Et modeshow! Ohoj, her kommer den smukke fra Tamarania Starfire, dækket af et sejl fra en uheldig sømand sænkede skib. Smid mig over bord, for denne her havfru er toplækker. Og denne her flotte dæmon er helt vild med sin palmebladsponcho. Nej, I gør det helt forkert! Skal jeg vise, hvordan det ser ud, når man er nøgen? Nej, tak. Se her. Nøgenhed! Robin, er du ikke bekymret for, at din blege hud bliver angrebet af solen? Det er ikke noget lidt køligt mudder ikke kan ordne. Naturens solcreme. Se, et par venlige iler, der suger giften ud af mit blod. Tak, de herre. Og nu ser det ud til, at blodet fra ilerne har tiltrukket en svær myg. Eller som jeg kalder dem, frokostbuffeten. Ren protein. Jeg vil ikke skrifte, før du tager noget tøj på. Kom nu bare. Det er fint. Nej, det er ikke. Det er ikke fint. Det er slet ikke fint. Titans, jeres tredje udfordring er at stemme nogen væk fra øen. Robin. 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 Der er ikke noget resultat. Der blev helt klart snydt og bedraget og byttet rundt og alt muligt. Så nu går vi videre. Ny udfordring. Ikke flere udfordringer. Ja, mand. Vi kan snilt det her overlevelsesnåde. Det er let nok. Er det? Har I det alle sammen på den måde? Ja. Helt klart. Ja. Okay, når nu I er så dygtige til at overleve, så kan vi vel springe frem til den sidste udfordring. Jeg har tilkaldt en jæger fra det ydre rum, der vil følge og spore os, indtil han har samlet alle vores kranier som trofæer. Vent lige lidt. Har du kaldt på en rumvæsen kraniesamler? Er du vanvittig, mand? Wow, laserlysshow! Klik på spilknappen for at spille sjove Cartoon Network-spil på vores hjemmeside.